vi nu gennemgå opgave 16 og opgave 17. Og til at starte med får vi at vide, at vi har en ligevægt, som er i en lukket beholder ved 450 grader Celsius, og vi har formålt følgende partialtryk for de tre gasser, for henholdsvis ammoniak, dinitrogen og dihydrogen. For ammoniak hedder partialtrykket 1,763 bar, for dinitrogen hedder den 6,675 bar, for dihydrogen hedder trykket 21,87 bar. Og så hedder opgave A, beregn KP ved 450 grader. Og det vi starter med at gøre, er at vi skriver lige reaktionen op her. 3 dihydrogen, som selvfølgelig er på gasform, plus dinitrogen, også på gasform, ligevægtsbrøken, fordi alle reaktioner er ligevægte. Så har vi 2 ammoniak, også på gasform. Og det første, der er slået ned i os, når vi skal beregne partialtrykket, det er selvfølgelig idealgasloven, som hedder, skriver med kursiv, fordi det er det, man gør med symboler. N gange R gange C. Altså trykket gange volumen er lige med stofmængden gange gaskonstanten gange en temperatur. Og så er det meget sværere end at sætte tallene ind i vores ligevægtsbryg, som ser sådan ud. KP 1,7. Altså produkterne øverst, det vil sige den aktuelle koncentration af ammoniak, og vi skriver koefficienten opløftet, og så har vi den aktuelle koncentration af dihydrogen, som er 6,6, og koefficienten opløftet igen, og den aktuelle koncentration af dinitrogen, 2,178. Og det her ender så op i at blive 0,00045 bar. 0,0045 bar. Ja, det er så svaret på opgave A. Så til opgave B. Der får vi at vide, at vi skal beregne det totale tryk i beholderen ved ligevægt. Og det er sådan set meget simpelt. Det er jo bare at lægge de tre gasser sammen. Så må man jo finde det totale tryk. Det er meget logisk. Så det gør vi. Vi siger P lige med 1,763 plus 6,675. Sådan der, og det ender op i at blive 30,308 bar. Ja, det var relativt enkelt nok. Så kommer vi så op på C. Og der får vi at vide, at vi skal undersøge om nedenstående blandinger ved 450 grader Celsius er nået til ligevægt. Hvis ikke, angiv der nettoreaktionens retning, når ligevægten indstiller sig. Og der bruger vi den samme formel igen, som heroppe. Vi skriver nu skal
Ja, vi skriver op uden koefficienterne. Det er fordi jeg bare har skrevet det sådan her. Altså som det er det samme. Ja. Og det ender op i at blive 0,0000203 bar. Og det man kan sige om den her reaktion, det er, at den ikke er i ligevægt, fordi tallet er meget stort i forhold til det tal, vi har fundet heroppe. Der er 4 nuller efter her, ikke? Der er kun 3 nuller her. Så derfor har vi meget produkt, og så må reaktionen derfor være forskudt mod venstre. Yes. Så til opgave 17. Yes. Og der får vi at vide, at vi betragter igen ammoniakligevægten, og det er så den samme reaktion, det kan vi ikke gentage, og gør A lyder beregn KP ved 500 grader Celsius. Og det første vi gør, det er at skrive idealgasloven op. Det er sådan en meget god regel at gøre, sådan, ligesom for at få skabt et meget godt udgangspunkt, så ved man ligesom, hvad man har at gøre med. Og der har vi brugt den her formel, der hedder KP lige med KC gange med R gange T. Og medført pil. Og så tager vi KC, som er 0,058 molær minus anden gange med 0,0837 gange de 500 grader, som så skal omsættes til Kelvin. Dermed bliver det 773. Jeg ved ikke, om man kan se det der. Ja. Og så er der det her med at man skal gå efter den her regel, der hedder A plus B plus C minus med P, altså minus med trykket. Og det går ud på, at man ligesom skal bruge koefficienterne og sætte og minus med, altså vi får altså 2 minus med 3, ikke? Altså vi skal se på koefficienterne foran stofferne. Så der er for eksempel 60 foran dihydrogen, derfor 3, og et 2-tal foran ammoniak. Så det skal lige minus med hinanden. Og det ender vi op med at få 0,0000896 bar. Så man kan altså se, at trykket det stiger, når man hæver temperaturen. Yes. Opgave B får vi at vide, beregn en beholder med et rumfang på 1,0 liter fyldes med 1,0 mol ammoniak. Beholderen opvarmes til 500 grader Celsius, hvorved ligevægten indstiller sig. Beregn partialtrykket for ammoniak ved 500 grader Celsius, før reaktionen er gået i gang. Og der bruger vi også idealgasligning. Her isolerer vi bare P, sådan der, P og skriver stofmængden gange gaskonstanten gange temperaturen divideret med volumen.
Og det vil sige, at vi siger 1 mol, det er vores stofmængde, gange gaskonstant, som er 0,00831, gange med vores temperatur i Kelvin selvfølgelig, 773. Det hele dividerer vi så med 1 liter. Og her ender vi også med at få 6,42